var ikke lyd i, vel? Det var kun, altså, kun digital, ikke? Der var ikke noget soundcard, ikke? Vi var på den, ikke? Så vidt jeg husker. Ja, var mækket. Nej, ellers så. Nej, det er rigtigt. Så der er kun en dekode ude. Ja, det er kun en dekode. Men farver er der motor. Real stainless steel. Brass and stainless steel construction. Brass skal selvfølgelig være der, hvor man ikke skal male, så det bliver stort. Ja, men... Og så lader man brassen stå i metallet. Individual number with certificate. Hvor ser I nogen på, så får man det sammen? Nu er du hen og røret over. Nu ser vi, den skal være færdig sidste på året. Det er skide spændende. Ja, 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 det er skide spændende. Det er i, hvad hedder den? Prestars, der er nogle gange. Det er jo ikke så spændende. Nej, det er lige smidt over. Det er jo skående i stedet. Ja, det er. Så det er jo ikke så spændende. Det er jo gammel dansk, den her. Det er det, der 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 er